Ja, hvad laver man ude på landevejen? Først og fremmest så går man jo og nyder livet. Ikke altid om morgenen. Det kaldes tømmermænd. Omkring december til, ja, først alt til april, der boede jeg så i en telt. For det første, jeg havde jo ingenting overhovedet. Og jeg fik hverken bistand eller noget som helst, fordi når du ikke havde nogen sted at bo, jamen, så fik du heller ingen bistand eller noget. Jeg har faktisk talt 12 år. Og gået hele tiden ude, altså sommer og vinter, ikke også? Som jeg plejer at sige, jeg går 365 dage om året. Undtagen hver fjerde år, der bliver jeg nødt til at tage 366 dage. Der er gode tider, der er dårlige tider. Jeg er sandelig også blevet sult på ting. Jeg vil lige hvis jeg sagde andet. Ja. Selvom man er i dårlig humør, så er man altid nødt til at skal have og tage den med et smil. Man plejer jo altid at sige, at man er den laveste rangerede i den hierarki. Og man står altid og venlig og rar. Fordi står du ikke og får lavet noget penge, og bare er sur, jamen, så får du heller ikke lavet noget. Altså, der vil altid være negative tanker. Ja. Vi har det også tit, når vi står der og står og tæller nogen. Nogen der tager med et smil, andre de lader som ingenting og bare er sur og går videre. Men lærer man selv, som ikke er så lidt personligt? Altså, man skal bare tage dem med et smil, og så bare lade dem gå forbi. Vi er jo sammen både hele banden. Ja. Og man kan godt risikere, at man lige skal løbe spidsrodet, hvis der ligger en og ryster, der ikke har fået sin alveflaske vodka, han skal have om morgenen eller hunden, eller hvad det nu har været. Ikke? Det er vores liv. Det er at få den brænder på den dag. Det er det, der bringer folk på gaden. Og lidt af sammenholdet i det, alle er også det. Ja. Vi har jo et utroligt godt sammen. Ja. Over 90% af os dør jo af drukrelateret til. Men så har kraften også været hård ved en del. Ja. Men det har vist også, så vidt vi ved, været drukrelateret. Trondmanden, hun er 6-7 år efterhånden nu. Ja. Og ja, jeg tog ham under og hjalp ham lidt op en gang imellem, og han er jo fået at både blevet døbt og navngivet nu. I år, der er han Nasseprins. Det er jo nede til Esgård Marked i Kværbrug, hedder byen, hvor vi vælger vores konge. Han vælger så en dronning, og det kan også være en mand, det har det tit været, og en kronprins. Og de to er nogle af kællingerne i år, som vi kalder det. Faktisk sagde Fjolse, da han steg op på kongestenen, at i år ville han have et kællingemonarki. Og han tilkalder henholdsvis Mælkebøtten og Mormor, som er to af pigerne der. Og så kan de ikke finde på den tredje, og så bliver jeg smidt ind i ringen. Eller de spørger til mig, og jeg er dum nok til at rejse mig op og gå ind. Så de har været lidt ved at mobbe mig. At prinsen i år, det er en prinsesse. Fordi Fjolse, han sagde, at han skulle have et kællingemonarki. Ja. Hvem vælger så navne, og hvordan gør man det? Det finder vi ud af. Mange, mange af navnene er jo kommet af dumheder og sådan noget. Ja. Det er sådan, de sjove af. Det er en grund til Væltepitter. Væltepitter. Ja. Sprællemanden og så videre. Spøjsen. Hvad var nu spørgsmålet? Hvorfor du fik navnet Trondmanden? Ja, og der kom han så med sådan en hat her. Jeg skulle jo have en hat af en slags. Et topsejl, som vi kalder det.
Og så blev vi enige om, at det skal være den der. Bare for sjov. Og så er jeg altid gået med sådan en side. Jeg har fået stjålet to. Hvorfor folk er så dumme, det ved jeg ikke, for jeg vil altid kunne kende dem igen. Ja. Den her har jeg så måtte sætte op, fordi den er sådan lige blød nok i filtet. Ja. Og på grund af sådan en, så tænkte jeg, hvad fanden skal vi kalde gutten? De kaldte mig julespor til at starte med. Ja. Men da der var en julesmid og en jule og en jule, der var alt for mange jule. Så kunne de ikke, nej, den går ikke. Så blev de enige om trolden. I første omgang, efter de gamle regler, skulle man gå en sommer og en vinter minimum. Og man opførte sig pænt, og man bliver målt og vejet lidt, og kan de acceptere det her? Det kan de overhovedet holde til det, og man bliver målt og vejet. Og så kan man få øl i håret første gang til en navngivning op på Jallerup Marked, og så er man ridder.